Tanja, hej boys. Hov. Hvem er nu leder? Og velkommen til Paradise Forum, ja. Nej tak, jeg venter lige. Okay, er I glæder I til at se første afsnit? Nej. Jeg er meget spændt. Jeg kan ikke huske noget af det. Du glæder dig ikke rigtigt? Nej, altså Paradise har aldrig nogensinde sagt mig noget, så jeg har aldrig set noget. Jamen, du har været med i det, kan man sige. Nå, jamen, jeg var bare med for sådan, du ved, gratis ferie, luksus og sådan noget der. Så du har ikke tænkt dig at følge med i den nye sæson måske? Altså, hvis min mor ser det, så vil jeg selvfølgelig gerne følge med, men altså, det er også fordi, det er tunge tv. Er der noget, I frygter? Jeg kan ikke huske cirka 99% af det. Det er fordi, man drikker så fuld, og man er i sådan nogle andre omgivelser, så det er sådan... Og man har kun 10 personer, eller 9 personer ud over, man skal forholde sig til. Så man er sådan lukket ind i en cirkel, en lille kuppel, og man kan ikke rigtig gøre noget, så man bliver sådan et... Man glemmer hurtigt ting, faktisk. Så du ved slet ikke, hvad der faktisk er sket? Jo, jeg ved mange ting, der er sket, men ærligt, man glemmer det, når man kommer hjem. Fordi det er som om, man er nede i en surrealistisk verden. Ja, sådan har jeg også haft det. Jeg kan ikke huske noget som helst, jeg har sagt. Virkelig, når man kommer hjem, så glemmer man det. Altså, du kan huske det, så det, når du er på vej hjem, så kan du huske det 4 dage, men så efter begynder det at forsvinde stille og roligt. Fordi det er som om, man er nede i en anden verden. Det, fordi man ikke har haft telefon, man har ikke haft alt muligt og sin dagligdag. Telefonen er det værste. Det var hårdt åndværd, det. Ja, mega meget. Altså det værste var sådan savne sine venner og sådan noget. Altså, det ene eller andet. Det var virkelig men slemt. Du mødte mig. Nu tænker jeg, det er jo lang tid siden, det er optaget. Altså, hvordan har det gået at skulle vente i så lang tid på, at det rent faktisk kom fra folk? Det er gået stærkt. Mega stærkt. Jeg har haft nok at lave, så det er gået ret stærkt. Men når du har haft sin telefon, så er der noget at lave. Så det er gået stærkt? Ja, det er det. Og nu drikker jeg fulde. Meget, fordi jeg gider ikke se det. Jeg vil gerne se det. Jeg skal bare lige falde op. Jeg vil rigtig gerne se det. Ej, jeg er spændt på at se det, men jeg er lidt nervøs for det. Har I taget noget? Du sagde din mor. Har du taget din mor med jer? Nå, har du taget noget? Jeg tager godt. Nej, min mor, hun er overhovedet ikke med jer. Nej. Ikke noget familie eller noget? Min mor gad ikke. Nej, jeg har taget Tinder-match med, og hans ven, og så 8 af mine andre veninder. Nå, er det noget, du har... Hvad fuck foregår der? Er det en, du har mødtes med før, eller? Nej, overhovedet ikke. Det er da meget frisk. Ja. Er der været gang i Tinderen, efter du kom hjem? Nej, overhovedet ikke. Altså, jeg har en fod, der er lort, så der er ikke noget at få der. Hvad er der galt med din fod? Jamen, jeg har... det var en journalist, der stillede et rigtig træls spørgsmål, og så lavede cirkelspark. Simpelthen. Altså, det bliver næsten nødt til at høre. Hvad var det for et spørgsmål? Hvad var det for et spørgsmål? Jamen, det var bare sådan et typisk spørgsmål, man har haft sex på Paradise, der er så pisse irriterende at høre hele tiden. Så det har du ikke lyst til at svare på? Nej. Det var i orden. Kan jeg have en god aften? I lige måde.